Vi har arbejdet med køkkenets funktioner i et design, der er vores bud på det nye nordiske. Det håndværksmæssige i det her, derfor var det også meget naturligt valg for os, at det var et trækøkken. Runding, bue, der ligger omkring grebet, der ligger omkring den måde, man tager fat i grebet, det bløde man, når man tager fat i grebet. Og så er det her køkken jo også lavet til JKE, og det håndværksmæssige, det er rapporteret, det snedkeragtige. Jamen, vi har hentet vores inspiration i danske designklassikere og møbeltradition. Det er jo meget et møbel set med vores øjne, noget vi har skabt, noget vi ligesom har drømt om, vi skulle lave til os. Og være en del af dit møbel og en del af din hverdag, at det skal kunne patinere, arbejde, være en del af dit liv, jamen så er det jo helt naturligt at vælge noget, der er lavet i træ og noget, der er blevet snekkereret. Og det er jo at tage funktionen af det skarpe køkken ud og give det lidt mere en karakter, så det kan være i de lidt mindre rum og uden at være anmæsende som køkken. Står stærkt sammen med JKE omkring at lave det her. For mig det er, at vi har fået lavet et køkken, som runder af på en lækker måde, som har indikationen af det her møbel. Jeg kan godt lide det skarpe mod det bløde, som man kan arbejde med i det her køkken. Og så skal jeg sige, så er der også blevet arbejdet med det hele vejen igennem. Så det der med, at vi har fået den her lækre indmad i køkkenet, som gør, at det også er utroligt lækkert at åbne. Det gør jo også muligheden for, at man føler, at designet kommer med hele vejen igennem. Der er ikke noget, der er glemt. Vi synes, vi manglede et studiokøkken. Vi synes, vi manglede et køkken, som var et lækkert møbel, som kunne være i de små steder, som var studio, den lille lejlighed.